Ja. Hvad er det? Og okay, det er også en vare. Hvad så? Vi er til aftensal. Ja. Og vi har lige fundet Emil og Rasmus her på gaden. Og det larmer lidt. Ja, det larmer lidt. Det er fedt. Ja. Og vi Der er en anden cykelkonkurrence i gang derovre. Ja, og Larmer fucking meget. der er lige en, der har fundet en drikkedunk. Nej, vi har været ude og skaffe bolsjer Ja, fra bolsjer. valgboderne. Ja. Nej, de har ikke fundet en drikkedunk, de har fundet en drikkedunk. Ja. Okay, men vi ses lidt senere. Hvem leder vi efter? Gex og pigerne. Helst pigerne. XP Gaming! Okay, Jus. Nej, jeg skal lige finde ekstra. Kan I hjælpe mig? Vi skal bare købe chokolade til vores mor. Jeg siger bare, at vi tager billeder. Det var mand. Jeg er ikke sikker på, at de har noget ekstra små. Har de noget nice her? Fuck, de lader. Vi skal godt nok... Hvorfor kigger vi på tøj, mand? Det er da ikke lader. Nej, det skulle da ikke lade. Det skal godt nok være noget ordentligt, hvis jeg skal kunne finde noget heroppe, mand. For jeg skal ikke have noget, der er skræmt dæk. Prøv at se, den her er totalt gennemfest. Den har jeg kigget på før. Har de her 10 minutter, måske et kvarter. Philip skal have tøj. Hold nu klumptøj. Jeg har stadig 3 kvarter. Har I stadig 3 kvarter til hvad? Hvis vi skal lige mødes, så skal vi bare lige have en opsamling, og så skal vi... Philip, han skal prøve den der tingest. Emil, skal du tisse? Nej. Og nogle sisser. Man kan slet ikke få den om, det der. Og det er bare det, vi snakker. Hvad vil du sige til din Gustav, du tror ikke på mig, men jeg greb den med den her. Prøv at se, den var her, ikke også? Og så trillede den sådan rundt, og så røg den ned på. What? Helt seriøst? Ja. Okay. Wow! Jeg gik lige ind i en ting. Jo. Men det er mega svært at spille. Vi kan godt. Ja! Fik du det på film? Ja. Nice! Hej. Jeg har slet ikke set mig, men jeg er jo også kameramand. Det er den gayvest, og den skal vi ikke have. Og min mor, hun er pyldret. Jo, det vil jeg meget gerne. Den er super stor. Vil du tisse? Jeg gør det lige nu. Så er det pandekage. Pandekage gange 2. Vi har lige fundet en god ven klar. Så er vi i tieren. What the heck? Hvad sker der, mand? De har bare smidt deres sandaler i. Den der, har du prøvet det før? Jeg er lidt med de små. Helt sikkert. Jeg er ikke så god til det. Ja. Nej. Ja. Okay. I se mig med gigakælderne. Jeg tror, jeg tager skridt med. Wow. Fuck, det er svært. Philip har lige købt den der tinges. Den er så nice. Den er så grim. Det var mega nice. Skal I lige se? Ja, så fejler du. Nu fejler du så. Ja. Vi ses næste gang.